Stabil inflation. Inflation, det er vedvarende prisstigninger i samfundet, hvor at målet med inflation, det er, at det skal ligge på de her omkring 2% om året, hvilket var noget, der var gået godt for Danmark før coronapandemien, hvor de forværgående omkring 20 år, der lå inflation på omkring de her 2% om året. Ja. Men der er også en masse problemer, hvis der er, at en inflation den er meget ustabil. For eksempel hvis den er uforudsigelig, så er der en usikkerhed, hvis man køber produktet eller sælger af produkter, at hvis priserne enten stiger eller falder hele tiden, kan være meget forvirrende for kunderne, men også for selve virksomhederne, hvilket også er det, der kan gøre, at virksomhederne ikke tør at indgå i langevarige kontrakter. Og hvis det er sådan, at inflationen den er meget lav hele tiden, hvilket er der nogle studier på, der viser, at man som arbejdsgiver simpelthen kan påvirke ens arbejdere til at de skal tage en mindre løn, hvilket gør, at de ikke kan købe lige så meget, hvilket igen skaber mere faldende af prisen, hvilket igen kan medføre mindre løn, hvilket bare er en ond cyklus. Men problemet med en for høj inflation, det er, at omkostningerne simpelthen bare stiger. Det ser man med det her koncept som menukortomkostninger. Det er, hvor at princippet er, at man som restaurant skal bringe nye menuer, fordi at priserne på ens mad hele tiden stiger, hvilket vil give flere omkostninger. Og så er det nogle omkostninger, der bare bygger ovenpå, da inflationen igen bare stiger, og så skal det blive dyrere og dyrere og dyrere. Men der er også de her skoomkostninger, når der er for høj inflation, hvilket kommer i form af, at folk skal gå mere i banken, i hvert fald tilbage i tiden, hvor at de så skulle gå i banken og lægge pengene i banken, for at de så kan have dem på kontoen, hvilket er for grund af, at det simpelthen er, at valutaen den falder for meget, så man skal bruge flere kroner, eller hvad end de valuta er, for at kunne købe noget. Og så er der nogle årsager til inflation. Så den her demand, som er nogle pull-faktorer, hvilket kommer af efterspørgsel på markedet. Så hvis det er, at efterspørgselen er meget højere, end hvad der i virkeligheden er af udbud, så stiger priserne, så som at det til sidst passer med, at udbud og efterspørgsel rammer sådan midt i midten, hvor at de kan sælge alle deres produkter og tjene mest. Så er der cost, som er pull-faktorer, hvilket kommer i form af stigende produktionsomkostninger, hvilket vil give mere produktion, hvilket giver mindre udbud, hvilket hæver priserne, eftersom at efterspørgselen er det samme. Ja. Men så er der også det her lønprisspiralen, og det er, hvor at priserne de bliver dyrere på produkterne, så vil arbejderne kræve mere løn, som at de så kan have den samme købeeffekt, hvilket gør, at produktionspriserne stiger, og hvilket igen gør, at priserne på produkterne bliver dyrere, hvilket bare gør, at man kan starte den her cyklus igen. Hvorfor er det vigtigt at have en stabil inflation, som ikke er for høj eller for lav? Det er vigtigt, fordi at så kan man skabe en sikker løn, der ikke, hvor hverken arbejdstagerne vil kræve mere, eller arbejdsgiverne vil næsten tvinge arbejderne i at tage en mindre løn, hvilket gør, at de kan have en fast løn, der med lønforhøjelser, der passer til inflationen, hvilket vil ikke gå ud over produktionen eller den økonomiske udvikling i landet. Men dermed er det også vigtigt, at priserne ikke falder, når der er lav inflation eller deflation, hvilket jo bare vil føre til mere og mere prisfald. Ja. Og så er der mulighed, hvis det er, at den er meget stabil, for at investeringer og kontrakter de så bliver overholdt.
Ja, altså, at der bliver flere investeringer, og så kontrakterne det bliver overholdt. Ja. Jeg valgte det her med stabil inflation, fordi at det er noget, som vi alle mennesker kan mærke i vores hverdag, at produkterne de bliver dyrere, især nu her, hvor at brændstofpriserne også stiger. Ja. Men hvad kan der så også påvirkes negativt? Det kan være den bæredygtige udvikling, ved at man så potentielt kan sænke nogle grønne afgifter, for at mindske den her inflation, hvilket jo bare vil medføre mere forurening i naturen. Men det kan også påvirke den økonomiske vækst, ved at centralbanken kan hæve renten for at holde inflationen nede, hvilket vil bremse investeringer, men også forbrug, fordi folk ikke kan låne lige så meget, som de kunne førhen.